I den her video laver vi nogle stunts, som man ikke må prøve at lave derhjemme selv. Det er nemlig rigtig farligt, hvis ikke man får hjælp af en professionel. Hele Danmark taler om fodbold. Men ikke alle elsker fodbold. Jeg synes, fodbold er en åndssvag sport. Nu skal 5 YouTubere lære den sport, de hader allermest. Det er en ligegyldig sport. Med eksperthjælp fra spillerne fra Ultraserie 1-forholdet. Målet er, at de om få uger er klar til kamp mod nogle af Danmarks største fodboldstjerner. Det her er fodboldhaderne. Gør det godt? Ja. Jo. Hvordan går det med træning? Det går ikke så godt. Jeg synes, fodbold er en skodsport. Jeg synes, det er super irriterende. Jeg saboterede endda engang klassens fodbold ved at dolke med en passer. I dag skal I lære om taklinger. Og det skal I, fordi taklinger er det, man prøver på banen. For at vende bolden til sig selv og til sin medspiller. Takling ligger du vel en spiller ned? Kan ikke se, det skal være andet. Fedt, mand. Jeg skal eddermem for takling dig. Flyvespark i hovedet af det hele, ja. Jeg vidste godt, vi skulle det her i dag, og jeg tænkte, du kan ikke lære os at takle ordentligt. Så jeg har faktisk fået min gode ven, som er wrestler. Han står deroppe og venter. Og hvis der er noget, han kan, så er det at kaste en rundt på gulvet og tage bolden. Han kan lige tage dig, og så bare hup! Hvis der kommer nogen og har bolden, og du så skal have den, så jager du lige ind sådan der. Om der ryger nogle tænder, så er det det, der gør. Så længe du får bolden. Har du flere spørgsmål til mig? Men der er forskel ved wrestling-tackling og fodbold-tackling. Ja, men nu lærer vi det jo rigtigt, kan man sige, ikke? Og så ja, er vi jo forberedt til kampen endelig. Det er et fedt initiativ. Godt. Jamen lad os komme derop. Wrestling ser bare meget fedt ud end fodbold. Sådan er det. Kan så, Mikkel, kom. Han har engang kastet mig over hovedet og sådan noget. Men nu? Kan han ikke lige tage tøj på? Det her, det er simpelthen for åndssvagt. Hvad er der galt med det? Det kommer vi til at gøre, det her. Hvorfor kan vi ikke bare nogle gange bare gøre det, jeg gerne vil? Hvorfor skal det hele tiden være sådan noget der? Så må vi ikke, og så må vi godt. Nu har jeg sat den ring op, og så synes jeg godt, at vi lige kan få lov til at blive kastet lidt rundt med. I stedet for det altid skal være, jeg træner, der bestemmer træningen. Kasper, vi kan godt blive ringt for din skyld. Ja. Men så er der selvfølgelig de taklinger med fodbold, ikke med alt det der med wrestling. Nej, nej, det finder og vi og tøjet på. Ja, ja, super. Lad os sige, Nicky har bolden. Okay. Og Kasper, du skal takle ham. Ja. Hvad gør du? Nej, nej. Kasper! Det er jo fysisk umuligt at tage bolden fra de andre, hvis du ikke må røre dem. Altså, det giver jo ingen mening. Det gør ikke. Det er sådan, man takler. Og jeg ved godt, du synes, det er kedeligt, men det er sådan, reglerne er. Fodbold er så dumt. Må ikke engang røre spillerne. Det er bare ikke så sjovt som det andet. Nu har I skrevet på en kontrakt, at I skal spille fodbold og ikke wrestling. Men nu har jeg sat hele den her wrestling-ting til op, ikke? Så tror jeg nok godt, lige vi lige kan wrestle kort og lige lære et par tricks. Okay. I siger, at det er alt for kedeligt. Så lad os se El Guapo tage bolden fra jer. Så prøv at tage den fra mig. Kan du tage den, eller? Vi stopper lige videoen, for du skal lige vide, at på DR Ultra finder du den helt nye serie, En for holdet. Fordi du kan stå nede på gaden og jonglere, så tror du, du kan spille fodbold. Se serien på DR TV. Der kan du lære det, Kasper, ikke? Ja. Fodbold, det gør. Det, der ligner man en bøgetost, der løber rundt ude på en marked. Og wrestling derimod, der er det bare mand til mand. Jeg skal ikke nyde noget i hvert fald. Så river man bare armene af hinanden og sådan noget. Det er rigtigt. Det er et rigtigt sport, det er wrestling. Nej. Ja. Så fik han bolden. Nicky, så du, han fik bolden? Ja. Altså, wrestling er sgu da meget federe end fodbold, har jeg da fundet ud i dag. Altså, man må virkelig gå til den. Der må man takle. Nu stopper vi. Hvad? Vi må ikke gøre de her ting på banen. Du bliver smidt ud, og så får du rødt kort. Det er jo lige præcis derfor, folk filmer på banen. Ja. Når de får en takling, så ruller de rundt 10 gange, så lader som om, at de er blevet slået. Ja, ja. Prøv at høre. Filme, ja. Siger du? Ja. Du kan da godt lære sådan noget at filme, kan du ikke? Der kommer jeg jo op med den geniale idé, at hvis vi ikke må wrestle dem, så får vi det til at ligne, at de har wrestlet os. Hvis vi ikke må kaste rundt med de andre og sådan noget, så lærer vi bare filme af dig så. Og hvis det ikke går ondt? Ja, ja, ja. Det gør ikke ondt. Okay. Det gør ikke ondt. Okay, så Luna er Nas, og han har mandsopdækket bolden her. Tag hans albu her. I stedet for at blive ramt direkte på bunden, så vinder jeg kæden her. Ja. Og laver den lille. Du ramte ham ikke? Nej, lad os prøve at gøre det hurtigt. Stik bolden her. Frispark. Ja, så er der frispark. Det er fedt. Er du okay? Nej, jeg tror, jeg tabte en tand. Nej, han bliver ved. Så du tager din venstre hånd her, men lige før han rammer, så klasker du dig selv på brystkassen. Så tæt på brystkassen.
Satan! Så er det rødt kort! Rødt kort? Så får de rødt kort, og så er de ud, og så til sidst er der ikke nogen på banen, og så kan vi bare score mål. Lad os sige, at de tager et langt træk her med fodbolden her. Så kommer de formentlig fra siden af, og skal ligesom blokere vejen. Og det er der, I har jeres chance. Hup! Og så er der rødt kort igen. Åh! Oh. Ja. Det var fedt! Au, for satan! Altså, Kasper kan ikke spille skuespil, men omvendt så er han enormt pide, så det skal nok gå. Jeg prøver lige at give mig 170% nu, så de ser, om de faktisk kommer til at tro på, at jeg er kommet til skade rigtigt. Hey, gutter, I skal lige se, hvad jeg har lært nu, jo. Er I klar, eller hvad? Ja, ja, flot nok, Kasper. Rejs dig nu op. Jeg skal bruge en ambulance med det samme op ved wrestling. Hold nu op med det der. Lad være med at ringe 112. Man må sgu da ikke ringe efter en ambulance, når man ikke har brug for det. Du filmer! Når Kasper gør sådan nogle ting her, så... Nej, så vil jeg ikke kendes ved ham. Han er ikke min ven der. Kasper, du kører det her alt for langt. Du er nødt til at stoppe det her nu. Hvad er der sket med Kasper? Der er ikke sket noget. Du er så dum, du er, mand. Jeg filmer ikke, Nicky. Vi ses, Nicky. Ja, ja. Vi kigger på ham. Nå, mens idioten bliver kørt på hospitalet, så kan I i hvert fald klikke herover og se En for holdet. En fodboldserie, hvor jeg spiller en rigtig stor rolle. Så klik på den og tjek den ud. Så hvil på den, og så se jer i morgen. Hvis den ikke er okay i morgen, så vent længere, ikke?